er besat af Vilhorn Blå. Hej hej! Kan du ikke vinke til mig? Gider du ikke vinke? Isabel og Linnea, skal ni vinke? Kan du tage armen op sådan her? Kan du gøre sådan? Jeg ved. Okay, jeg ved. Det tog en lille stund at stoppe. Flot, skat. Det er godt, du hjælper ham. Må hun ikke hjælpe dig? Nej, det er nej. Vi skal lige køre op og ned, så kommer jeg. Ikke? Kan du holde ham i hånden lige, Mønne? Ja, jeg er lige her. Det er nogen, som skriver her. Kan I vinke? Kan I vinke? Jamen, det sker ikke noget. Jeg er lige her. Hej hej! Woo! Åh, du er dygtig! Ja, du er dygtig! Ja, du er dygtig! Jeg vil sige, at i dag, vi skulle prøve det. Ja, du er var det roligt?